Thailand, den snatter sit som boligmuseum. Har man ikke stoppet i varetægten, så bliver der bortsjælødelig. Jeg kan jo altså rundt, om I bliver med, hvor jeg har været der bolig. Und dann bei deinem Startzeichen springt er auf, holt sich die Kugel und schießt seinen Strike. Alle Bahnen auf.